Kan AI redde den danske velfærdsstat? Esben Bjerg Hansen og AI-ekspert Christian Bæk Nørhave udforskede udfordringerne i den danske velfærd med fokus på AI-teknologi her på Folkemødet. Min vigtigste pointe er, at vi kommer i gang med at tænke AI ind i velfærdssamfundet og ind i det offentlige. Vi bliver nødt til at angribe det fra flere vinkler og prøve at finde ud af, jamen, hvor er det egentlig giver mening, når det er så en transformativ teknologi, vi kigger ind i. Det er vigtigt at have debatten på Folkemødet, fordi at det er her, vi kan have den i øjenhøjde. Det her, det er noget, der kommer til at transformere vores samfund, så det er meget, meget vigtigt, at vi får alle folk med og får skabt den tillid, det kræver for, at vi kommer i gang med det her. Det, der kommer til at ske nu, det er, at vi kommer til at forholde os til den AI-strategi, som regeringen kommer til at fremlægge her i løbet af sommeren, og så må vi se på, hvor er det Danmark skal hen med AI, men det bliver helt sikkert spændende at se, hvordan AI bliver implementeret i det danske velfærdssamfund.